Hvad så, man kommer tilbage til endnu en video. Velkommen til, drenge. Det her, det bliver en lidt anderledes video. Det bliver en SBC-videoform lignende. Fordi i dag, der skal jeg simpelthen, som I kan se på skærmen, der skal jeg, eller jeg skal ikke lave om, fordi jeg har allerede gjort det klar til jer, nemlig fordi ellers bliver den her video for lang. Men jeg har, jeg skal lave Perisic, simpelthen, hans nye kort, som er kommet i SBC. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Jeg synes simpelthen, kortet ser så godt ud. Det er flot kortdesign. 5-star Weakfoot, 4-star Skills. Og jeg skal spille 4-2-3, og planen er, at jeg skal rumme på venstre kanten. Grunden jeg netop skulle lave ham, det var fordi, at jeg skulle have en plan B, fordi jeg har solgt Cruyff, så jeg kunne lave en Icon SBC, og det har jeg optaget inden. Det har jeg optaget lige nu, men det kommer først efter det her, hvis I forstår, hvad jeg mener. Fordi i slutningen af den her video, der vil I simpelthen komme til at se mig åbne 3 Icon SBC'er, og jeg kan sige så meget, at jeg får i hvert fald åbnet noget specielt i hvert fald, men jeg gider ikke spoil for meget lige nu. Vi skal i hvert fald lige ind til den her PDC, vi skal lige have den afsluttet, og lige få kortet frem selvfølgelig. Som I kan se, så har jeg lige lavet det kort. Hvad er der sket her nu? Det er sikkert fordi, jeg har brugt den samme et andet sted, så jeg har også gjort det her åbenbart. Men altså, så alle er bare sådan helt rodet, eller hvad? Okay, jeg har den her 86, så den kan vi i det mindste starte med. Så nu har jeg i hvert fald gennemført 86. Nu er der i hvert fald kommet styr på den her, og det er den første, vi kan lave, så vi kan i hvert fald også lige trykke confirm på den. Og vi kommer selvfølgelig også til at få en pakke for den, så det bliver fedt at åbne pakker også. Lige vi skal ind til iconspecialen, de skal selvfølgelig åbne hurtigt dem her. Og så har vi altså den sidste her, drenge, og vi trykker confirm, og så er den her specielt klar. Pittis, jeg glæder mig til at prøve om. Det er fedt kort lige meget hvad, og det bliver fedt kort design, så jeg glæder mig til at prøve ham på mit hold. Jeg tror faktisk, han er rigtig, rigtig god, dreng, så det bliver fedt. Som I kan se her, vi har lavet Perisic, og jeg er sgu tilfreds, jeg gav omkring 400k for ham, så det var ikke, det er en helt dum pris, synes jeg, ikke, i forhold til statsmæssigt. Nu må vi jo se, hvordan han spiller endgame, men her ser vi det, drenge. Vi nyder det derude, det ser fremragende ud jo, og sådan noget, og han holder også lige ældet selvfølgelig, når det er, at vi skal have 30-0 i V eller sådan noget, så skal vi lige give ældet til alle dem, som vi vinder over XD. Men ja, der kom walkout, der kom Perisic nummer 44 og sådan noget. Så ja, statsmæssigt for 400k, så tænkte jeg sgu egentlig, det kunne være meget sjovt at prøve. Prøv nogle nye kort, jeg har ikke prøvet Perisic i år, så jeg tænkte, det skulle egentlig være meget sjovt, men jeg vil ikke spoil for meget, fordi jeg skal ind på mit hold nu og sætte ham ind og så videre. Men vi kan lige hurtigt kigge på en stats, hvorfor jeg blandt andet har valgt ham. Det er blandt andet også i metaen selvfølgelig, der er bagerste stolpe indlæg, de er rigtig gode. Og der havde jeg Neymar før. Han var ikke særlig god på bagerste stolpe. Nu har jeg Pettis' store. Han er altså 89 springstyrke, 85 hovedstød, så han er også 1,86 høj. Så han kommer også til at gøre en fordel for mig. Og på den anden side har jeg en Mbappe. Men ja, jeg tænker, at jeg vil gå ind på mit hold, fordi så kommer jeg nemlig til at spoil, hvem jeg får af Icon. Så jeg tænker egentlig ikke, der er så meget at sige. Vi skal selvfølgelig lige ind og åbne hvad der pakkerne. Så det bliver fedt, men ellers bagefter, så skal I selvfølgelig bare ind til Icons, som jeg har åbnet. I kan selvfølgelig bare spole i videoen, hvis der ikke vil se de her pakker blive åbnet. Jeg tænker heller ikke, at jeg vil gøre noget stort ud, hvis det er, vi ikke får en walk-up. Vi får en walk-up i første. What the fuck? Okay, vi får en walk-up. Vi tager en walk-up. Selvfølgelig gør vi det. Tyskland. Målmand? Er det Neuer? Hvad? Jeg har lige været fucking heldig. Okay, I tænker sikkert, hvorfor jeg cuttede sådan lidt mærkeligt der i videoen, men det var fordi, jeg lige kom til at sige navnet, jeg lige havde pakket i Icons. Det er simpelthen for dumt, det her. Nøjer, her har vi. Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt nu, men jeg kom til at sige navnet, og så kommer jeg til at spoil det for jer. Så, ja, det er i hvert fald dumt, men vi får Nøjer her. Virkelig mærkeligt, men før, vi tager det. Sidste pakke får vi en walkout, ellers kommer vi bare til at klippe herfra. Vi får ikke nogen walkout, dreng. Så jeg vil klippe herfra. Jeg håber, I nyder resten af videoen, og så skal I altså bare ind og se mig åbne 3 af de Icon SBC. Husk at smide like, hvis I kan lide videoen, og hvis I gerne vil se mere af det her SBC her. Og så lad mig høre noget i kommentarer, for hvad I egentlig har fået de der Icon SBC'er. Det kunne være utroligt spændende, men lad os bare springe ind til SBC'er. Så, drenge, som I kan se, så er det her faktisk sådan lidt random optagelse. Som I nok kan se, så er det faktisk på min stream-overlæg, og jeg ved ikke hvad, det rører nok ind i en reward-video eller whatsoever, men jeg har fået lavet den her Icon SBC, og jeg tænkte, jeg lige vil smække det hurtigt ind i en video, fordi jeg var sådan lidt, jeg tænkte, jeg skulle være lidt sjov, så jeg tænkte, jeg sælger min Cruyff på mit hold, som jeg har. Det er fucking dumt, det her, og så vælger jeg simpelthen at spille, og så må jeg finde en anden erstatning i stedet for ham. Jeg vil sgu hellere have det sjovere med det nu, prøve noget nyt, og så skabe lidt hype, og den her nu løber om 48 timer, vi ved ikke, om vi får så en her SBC igen, og jeg tænker, den koster 400k, så hvis jeg måske får noget dårligt, så kan det jo være, at jeg laver en ny, men ja, det er bare lige hurtigt optaget her med det her streaming-overlæg her, fordi det tænkte jeg, det kunne jeg lige så godt. Men lad os springe ind til det, drenge. Lad os se, hvad vi kan få. Oh my god, man. Vi kan få lidt af hvert. Hvad jeg gerne vil se, det er enten Holland, Frankrig eller Brasilien, i hvert fald som hovedprioriteteren. Men nu må vi se, hvad der sker. Jeg kan ikke forvente noget. Please, man. Bare giv mig en, jeg kan bruge til noget. Kom nu. Walkout. Hvem er det?
Argentina. Det er Verona, ikke? Det er Verona. Altså, jeg kan bruge ham, I guess. Jeg kan godt bruge ham, tror jeg. Jeg er sådan lidt i tvivl. Er han en CDM-spiller, eller er han en normal CDM? Det er sådan det, jeg tvivler lidt på, men... jeg tror lidt, det var Maradona legit. han er 60-stjerner skills, han er 1,86 høj, men forsvaret der... det ser ikke for stærkt ud, så jeg ved ikke... Kan jeg bruge ham? Det er et godt spørgsmål. Jeg har fået Netbet, og så har jeg fået ham af Veron her. Spørgsmålet er, om jeg kan bruge ham. Jeg tror, jeg kommer til at lave en til, så det kommer jeg nok til at klippe hen til om lidt, fordi jeg har lyst, og så må vi se, om jeg kan få en god. Og hvis jeg ikke får en god der, så kunne det godt være, at det måske bliver en sidste, fordi jeg gider heller ikke waste alle mine coins. Men nu må vi se, hvad der sker. Og drenge, vi er tilbage med endnu en. Jeg tror dog, at det bliver en sidste. Jeg har fundet en ting dog til mit hold, som kan gøre sådan, at det kan blive solidt nok efter det her. Så hvad jeg har gjort, det er, at jeg højst sandsynligt har karanteret. Jeg er ikke sikker. Skal lige siges. Og så tror jeg, at jeg lige meget været, så vil jeg faktisk lave Pettisic kort her. Han får ikke lige fuld kemi, men jeg tror, holdet kommer til at se sådan ud nogenlunde. Og hvis det er, at Verón ikke er god nok defensiv, så putter jeg selvfølgelig Pogba ud, og så tager vi Kanteen. Eller generelt, hvis Verón ikke er god, så kan det være, at jeg finder en erstatning. I hvert fald så synes jeg, Pettisic, jeg kommer nok til at spille 4-2-3 fra nu af, så jeg kunne have ham på den anden kant med både den fysik og den højde, og 85 hovedstød, 89 springstyrke. Det er bare så vigtigt i den nye i metaen her, der er PT, og han er 1,86 høj, 5-stjerner weak på 4-stjerner, så han stats er helt fantastisk. Så hvis I ser en video med, eller den, det kan faktisk godt være, at den er røget på det tidspunkt, hvor jeg optager det, så jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker om det nu. Drenge, vi skal bare ind til det, så bliver den her video selvfølgelig utrolig lang, hvis det er en reward video, eller et eller andet, jeg har puttet den ind i. Vi har den her, igen som sagt, Brasilien, Holland, Frankrig, det er sådan det, der kommer til at gasse mig op. Hvis Portugal kommer, så er der virkelig en lille chance for Eusebio, er der. Hvis England kommer, så vil jeg gerne have 30. Der er selvfølgelig nogen, men der er også rigtig mange dårlige drenge. Lad os springe ud af det. Oh, fuck, man. Kom nu. Please, man. Jeg forventer ikke noget. Frankrig? Send dem et! Vi er der! Ja tak, dreng! Let's fucking go, man! Let's go! Hvor er det vigtigt. Det er så meget worth it. Oh my god, jeg har lige fået Vieira for 400k, og hvad koster han lige? Han koster hvad, 1,2 eller sådan noget? Hvad koster han egentlig, Vieira? Vieira går for 1,8! Oh my god, et pull, man! Hvor er det sygt pakket! Jeg har legit lige pakket den sygeste... jeg har ikke lige pakket den sygeste icon, men en af de icons, jeg virkelig kunne ønske mig. Jeg sagde Frankrig, det ville gasse mig op, og det gjorde det i hvert fald også, drenge. Oh my god, jeg er så fucking glad lige nu. Ej, mand, han går direkte ind på holdet, dreng. Let's fucking go, man. Ej, hvor er det lækker, dreng. Han er jo den bedste defensive midtbanespiller i spillet. Oh my god, man. Hvor er det sygt. Og jeg har lige lavet to her. Jeg har lavet tre af de der icons her. Som I nok kan se, så har jeg fået Veron her. Jeg havde fået Netflix, som I kan se på bænken. Og nu har jeg fået Vieira. Så det vil sige... Jeg har, altså hvis man tæller alle tre sammen, hvis man ser det på en dårlig måde, så har jeg nok lavet alt det her for cirka 1,2. Men det vil jeg alligevel sige, at jeg har sparet 500-600k for at få Vieira på en eller anden måde. Men altså selve den her SBC, der har jeg jo faktisk kun brugt, lad os sige 400k, og så har jeg alligevel fået Vieira. Det er fuldstændig sindssygt. Oh my god, det kan være, at det bliver til en helt normal video jo, eller et eller andet. Det kan også være, jeg burde måske spille den sammen med Perisic SBC-videoen. Jeg ved ikke engang, hvad det her er for en video, men i hvert fald så spring tilbage til det relevante, eller hvad end det er, de ser på lige nu. I don't know, men vi har Vieira, drenge, og det vil selvfølgelig sige, at Ron højst sandsynligt røver ud af holdet igen, fordi vi har fået Vieira, mand. Oh my god, ej, hvor er det lækkert, og vi skal selvfølgelig også have en forspiller, så det er jo lige før, man skal lave, altså jeg kan sælge Kanté, og så, okay, han går ikke for sær mig, som jeg håber på, men jeg kan jo nok lave en til, hvis jeg sælger Kanté. Og så kan jeg jo så se, hvad jeg kan få ud af den. Det tænker jeg i hvert fald, fordi som sagt, jeg skal sælge ham. Så jeg har stadig råd til Pettisic, hvis jeg laver en til. Dreng, jeg er så fucking glad nok. Videre til den video, I nu ser. Jeg ved ikke, hvad I ser. Jeg kunne ikke lade være igen. Det er stadig det her streaming overlæg og alt det der. Det er bare lige hurtigt til den her video. Jeg har fundet ud af, nu har jeg tænkt mig om, det bliver til den her Pettisic video. Eller ja, det er Pettisic SBC video. Så godt at se, jeg ikke, at det bliver nok i slutningen af video. Så I har nok set alt det der med Pettisic. Men dreng, jeg kunne ikke lade være, vi laver som en tredje. Den eneste grund til at lave det, er fordi jeg fik Vieira. Fordi så kan jeg sælge Kanté, og så kan jeg lige præcis lave Pettisic. Så det er derfor, det kommer til at gå op. Det bliver den sidste lige meget været. Så er sådan, folk de siger, at man skal stoppe på toppen og så videre. Så er sådan, nu har jeg endelig mulighed for at lave den. Den udløber her om 48 timer. Så nu laver jeg den.
Og så kan det godt være, at vi ikke slår på toppen. Det kan være, at vi får noget shit, men jeg tænkte, du har chancen, og det går stadig op fint. Vi springer ind til det igen. Holland, Frankrig, Brasilien. Jeg vil godt være... Altså, jeg gider ikke være nærig, okay? Jeg vil godt have en god offensiv spiller nu. Jeg vil gerne have en, jeg kan bruge offensiv mæssigt nu. Jeg har fået en netvind tilfælde tidligere, som jeg gjorde på stream. Men jeg vil rigtig gerne... Altså, jeg vil... Don't get me wrong. Jeg vil ikke klage over Maldini. Jeg vil ikke klage over Ferdy. Jeg vil ikke klage over alle mulige andre, altså... Men jeg vil gerne have en sjov en offensiv, jeg også kan bruge. Altså, Ronaldinho vil være drømmen, man. Ronaldinho vil være drømmen. Men lad os nu se, hvad vi kan få. Igen, Brasilien, Frankrig, Holland, det er det, vi sigter efter. Så tror jeg, altså næsten lige meget hvad med de flag, så kan næsten kun være godkendt. Men der er selvfølgelig stadig nogen derude. Vi springer ind til drengen. Åh, jeg er stadig så nervøs som de andre. Åh, kom nu. Det work out, det work out. Kom nu. Kom nu, mand. Åh, hvad får vi? Italien. Center. Er det Del Piero? Er det Del Piero? Ah, det er så... Jeg kan ikke bruge ham. Kan jeg? Jeg tror ikke, jeg kan bruge ham. Jeg tror for at være det, så kan jeg ikke bruge ham. Fordi jeg regnede det samme før, og der fik jeg det samme til, at jeg kører... Ja, jeg kan lige vise jer det derude selvfølgelig, med 87 soler, den var... Det var lidt skuffende. Altså, der kom Italien frem, så jeg tænkte sådan, åh, Maldini, hvis jeg får ham. Altså, mit forsvar kommer til at være sindssygt så. Men som I nok kan se her, det er, som jeg har lavet på holdet, så vil planen være, at jeg spiller 4-2-3-1, så spiller Pogba, og vi er dernede på 2 CDM's, og så spiller jeg Mbappé over på højre, Neymar på midten, og så Perisic på venstre, og Zona lå på toppen, så Zona vil lige præcis ikke gå op. Men nu har vi selvfølgelig de her, jeg mener også, man kan bruge dem til 100k packs eller andet, putte dem ind i en SBC, så det kan jeg jo altid gøre, hvis der er, men jeg tror, vi gemmer det til min war-video på torsdag eller fredag, eller hvornår det bliver. Jeg tror egentlig, det her, det bliver, igen, vi springer ind til outroen, tror jeg, det er på den her video, så ja. Yeah. Tak fordi I gør så med, jeg gider ikke gøre outroen så meget ud af den igen, så vil jeg bare sige, subscribe selvfølgelig, hvis I er nye derude, det vil jeg sætte stor pris på, lad mig høre dig i kommentarer, eller hvad I i hvert fald synes, jeg glæder mig til at prøve, vi er der, det skal nok blive meget, meget sjov. Så følg med, i hvert fald når jeg både streamer VL, eller kommer til at se, hvordan min præstation kommer til at gøre det samme med Pettis, selvfølgelig, det bliver også mega, mega spændende. Og igen, lad mig høre dig i kommentarer for, hvem I egentlig har fået derude af icons i de der SPC's der, men tak fordi I gør så meget, vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.